forhandlinger, hør her, nu nævner jeg, en voldsom konflikt mellem danske regioner. Regeringen, og i hvert fald mit parti, står bag det. Med PLO i øjeblikket, og jeg bliver nødt til at sige, at jeg oplever PLO som den centralistiske, bevarende fagforening på lige fod med lærerforeningen. De vil simpelthen ikke rette et komma, hvis det kommer til at gå ud over nogle af deres medlemmer. Nej, det er stadigvæk fornuftigt, at man uden at styres eller kontrolleres eller kvalitetssikres, har lov til fuldstændig at køre som praksislæge med rent tag selv bord. Fordi det er jo lægen, der beslutter, om en diabetiker skal der ned hver torsdag, om en hjertepatient med flimmer skal der til kontrol hver 14. dag, hver måned eller hver tredje måned. Det er op til det lægelige ansvar. Så vil jeg øvrigt sige, at vi har jo nu i et års tid kørt 112, som vi overtog fra politiet. Det er Region Hovedstaden, der har bemandet læger og behandlersygeplejersker, som i øvrigt sidder samme sted som 1813, så de kan støtte hinanden. 112. Og alle, tror jeg, er enige om, at den er blevet bedre. Hvis I så ser de fire punkter. Det er jo rigtigt, som der bliver sagt, at de er gået med til at flytte den der lægevagt ind, sammen med vores akutklinik og behandlersygeplejerske, vi også ville stille til rådighed 24-7, så er det her nok først kommet senere. Men fra Venstre har vi talt, i øvrigt på samme måde som Dansk Folkeparti, om at vi skal have sundhedshus overalt i kommunerne rundt omkring, for vi skal aflaste de højt specialiserede hospitaler. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det Carsten står og siger, at hvis man har en lille rift på en finger, så kan man få lov på en akutmodtagelse at vente i 5 timer. På en akutklinik, der er ingen ventetid. Vi har erfaringerne fra Helsingør. I kan spørge Janni. Forleden var der 55 om søndagen med småskader, som blev behandlet uden ventetid. Der var 160 i Helsingør, og de ventede i Hillerød, og de ventede timevis, fordi de blev triageret lavt. Vores drøm er, at alle småskader kommer ud af de store hospitaler. Vi får lavet sundhedshus med praktiserende læger og kommuner, og vi har vagtlægen siden der. Det ville ikke kunne lade sig gøre, hvis vi skal komme med en læge sammen med PLO kommer med deres. Så det forhold, at vi nu har fået lavet den her beslutning, åbner op, baner vejen for, at vi kan lave akutklinikker overalt i regionen, og det kommer i hvert fald til at være en vigtig bestanddel af vores politik på sundhedsområdet. Jeg synes, det er groft, at PLO stiller de krav, og som alene er en funktion af, at man ønsker en konflikt. Man er så træt af, at der er nogen fra danske regioner, og jeg går ud fra, at Henrik Thorup ikke har lavet mindretalsudtalelse på det mandat, man forhandler på i danske regioner. Hvis ikke man kan tjene 1,5-2 millioner uden indblanding fra danske regioner, og dermed regionerne, så vil man ikke være med til at rette noget. Vi havde Carl Holst på besøg i et venstremøde her. En liberal mand, der er regionsrådsformand for Region Syd. Og vi... Region Syd. Danmark hedder den omkøbet. Og vi stiller os spørgsmål, hvad er det værste, der kan ske med den konflikt, eller de forhandlinger, der er med PLO og danske regioner. Så det værste, der kan ske, det er, at der ikke kommer en konflikt.